realistisk. Arh, jeg har sgu ikke trænet benen før det her, mand. Det her er bare lige... Okay, nu står hun med at snakke igen. Stopper jeg med at snakke? Eller jeg gør. Stopper med at snakke. Jeg kan godt snakke. Jeg elsker, at du siger, at du snakker, og du løsner den lige op. Og så borer du bare albuen ned. Nej! Det er sådan, jeg gør det der. Så hvis nu, at jeg skulle... Åh, for fanden. Dejligt der med... Ah, okay. Puh.